Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi smage rangliste chokoladebar fra 1 til 10. Og vi har Bounty, Snickers Og Mars. bar. Skal vi starte med Mars? Ja, jeg starter med Mars. Lad os åbne den. Ja. Ja, jeg kan godt Så forstå skal jeg. Så det er sådan, at den ser ud. Og så skal vi lige have skåret den Og så over. skal vi lige skære den over. Så Et til dig. sådan. Nej. God. Jeg ved ikke helt, hvad det er, der er derinde i sådan Og det smager godt. guldbar noget. Okay. Der. Det er godt, det her. Ja. Jeg synes, den er meget god. 7 ud af 10. Syv og en halv ud af 10. Og så Bounty. Vi kan ikke tage 2 chokolader i træk. Nej, det kan vi ikke. Det der, det er en chokolade, men du ved. Der er 2 her. Det er Bounty. Fedt, der er Bounty logo bagpå. Det kan jeg godt lide. Jeg kan ikke godt lide det. Jeg er en stor kokosfan. Ja, heller ikke mig. Det sniger. Inden vi åbner den sidste pakke, så skriv lige ned i kommentarfeltet. Hvilken chokoladebar, der er din yndlings. Og snart kommer der også en video med, hvor vi Tester cola. ja, og sodavandet. Eller sodavand faktisk. Lad os se. Vidste du godt, at det er den mest solgte chokoladebar i hele verden? Facts. No. Nej. Kameraet faldt lige. Det skete der sgu ikke noget ved. Nej. Smager godt. Mega godt. Men vi skal lige rate Bountyen. Ja. 4 ud af 10. 4. Ja. Nej, 3,5 ud af 10. 4 ud af 10. Der er det der, sådan, jeg ved ikke, hvad man kalder det, men Kikser. det der, ja, kiksagtigt. Det der bid. Den er god. 9 ud af 10. 9 ud af 10. Det var så alt for den her video. Husk at like og subscribe. Og der kommer snart en til video endnu en gang. Det har vi jo sagt for Vi skal lige anbefale en video, der kommer snart. Den hedder Taste Test og sodavand. Så det er efter den her video med alt det der chokoladebar. Nu skal I høre noget. Der var faktisk en FIFA-turnering over for os skole, som han vandt. Og det var med flere og tredje. Så giv lige en klap, så vi til ham. Vi ses!